over i det ene hjørne. Oh, der, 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 der var ikke lige så den til, så går jeg sgu til 6 par. Foran os. Det er lige med det. Og så havde vi snart en god måde at få det til eneste. Ja, det er helt deroppe. Så vi var jo... Og så gik der lang tid og kom ned inden af hele den der, der havde slået bagerst i køen og kommet op. Ja, dem der stod på til nej! Nej! Ja! Godt det der. Og så Jay og Lenore, fordi de er ikke så høje. Tilbyd dig Jay! Find på døren, Jay! Bare gå ud derovre! Gå ud derovre! Det kommer alligevel til at være meget mere præget. Gå ud der! Jeg synes, det er lidt mod næste gang. Godt opfanget ellers, Mads! Ikke for langt ud! De kan bare godt have for langt ud der. Så er der noget. Der er noget, der ligger bag. Mand, mand, Miljus! Sige, hvor er Emilius? Og bak, eller? Kalle! Nej, vi skal bruge hovedet, kom! Og så fortæl noget. Godt! Kom ud af det. Hun skal bruge stemmen! Kom! Jonathan, fortsæt! Godt spillet. Små korte gutter, I kan gøre dig fri! Nej, Kom! Ja! Ikke lade skubbe. Er det jeres første hold? Nej. Første hold er i Sverige at spille. Okay. Så det er meget, meget godt alligevel. Det er et reservefyldt land her. Okay. Rigtig godt. Ja. Stav væk med væsen, Jamie, hvis du stiller! Hvis du vil have den væsen!